Vi er nået til kvartfinalerne i Champions League. Første hold, altså Sevilla, lidt en overraskelse, at de slog Manchester United ud. Men jeg synes ikke, når man så kampen, at det var en overraskelse. Nej, det kan man sige. At de kom så vidt. Men Bayern, det er bare en anden størrelse end Manchester United og mange af de andre hold i Europa. Det er en af de her, ja, efterhånden er de fleste af de otte hold, jo kan jo betegne som favoritter. Men Bayern er i hvert fald en af de helt store favoritter. Og så noterede jeg mig altså også en ting i sidste runde. Vi tog en lille chance, kan jeg huske, da de skulle til Besiktas Bayern. Og gik Besiktas vej, fordi det hele var afgjort. Alligevel går de ned og leverer stensikkert og slår Besiktas. Og Sevilla, al respekt for Sevilla, det er altså også et hold på lige hylden under Bayern München. Barcelona, Real Madrid. Mindst en hylde. Mindst en hylde, ja. Og jeg synes, du har ret i, det er lidt overraskende, det er her. Fordi i forhold til, hvad vi har set fra Sevilla i tidligere sæsoner, at det så er lige den her sæson, at de befinder sig i kvartfinalen i Champions League, det synes jeg er overraskende, fordi de har fået smæk ind til flere gange af top 4-holdene i Spanien i den her sæson. De har ikke været i nærheden af at holde niveau med de fire tophold i La Liga. Og så kan jeg simpelthen ikke forestille mig, at Bayern de går ud og gentager Manchester Uniteds taktik med at tage til Sevilla og forsøge at få en uafgjort med hjem. Jeg er da sikker på, at Bayern har luret, hvad United ikke gjorde rigtigt, og til gengæld var hold som Valencia og Atletico Madrid, Leganés og Eibar har gjort rigtigt mod Sevilla bare i det her forår. Sevilla kan rammes, hvis man vælger at gå efter struben. Det har altså Eibar slår dem 5-1. Atletico Madrid slår dem 5-2. Liverpool viste i gruppespillet, at man kan ramme det, hvis man går efter struben. De fører 3-0. De glemte sig der var en anden halvleg. Så lidt sent de er Bayern ikke. Jeg tror simpelthen Bayern bare professionelt kører den her hjem. Totalt. Jamen, jeg er også med på det totalt. Det er cirka 1,75. Det synes jeg er velbetalt. Bayern München tabte i Paris. Det var på et tidspunkt, hvor PSG spillede forrygende. Alle andre ude. Hvor Bayern ikke gjorde det, og havde en anden træner. Ja, præcis. Den vendte de rundt på hjemmebane. De har vundet alle udekampe mod hold, som... jeg vil så sige, Sevilla er lidt stærkere end de der andre lægter og det, der slog. Men det viser bare, at de er topprofessionelle. De skal ikke hjem til Tyskland og stå og skal vende et eller andet resultat. De skal have en godt udgangspunkt, og det får de også i Sevilla. Bayern er en for stor mundfuld for Sevilla. Kvartfinalen bliver endestationen. Bayern tager første stik.